Hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag, når jeg filmer den her video, der er det den 22. juni 2023. Den her video, den kommer bare først op i august, men det er fordi, jeg er ude at rejse lige nu. Så der har lige skulle være lidt planlægning. Men jeg håber stadig, I synes, det vil være sjovt lige at følge med i min dag nu her, selvom at vi lige spoler tiden tilbage til juni måned. Klokken, den er lige præcis 9, og i dag, der skal jeg nogle lidt hyggelige ting. Jeg skal blandt andet her om en time være til sådan et morgenmadsevent, som PR-bureauet Pulham. De holder i samarbejde med et brand, der hedder Catrice. Og senere så skal jeg være sammen med alle de gamle hoveder fra Valby. Det er Angel, Sille, Sara og Aya. Og det er fordi Angel hun fik hue på i går, og den vlog er jo allerede oppe, så ja, det kan I jo hoppe ind og se, hvis det er. Angel fik hue på i går. Mega sejt. Så hun render rundt med studenterhue, og hun har så spurgt, om vi vil spise sushi med hende, og det vil vi selvfølgelig gerne. Så det skal vi her klokken 13. Og så ved jeg ellers ikke helt, hvad sådan dagen bringer, men det må vi jo bare se. Klokken den er nu blevet 9:15. Jeg overvejer, at vi skal bare gå derhen for sådan at få sådan en lille gåtur. Men det tager en halv time. Okay, så skal jeg gå om lige om lidt. Det kan jeg godt. Jeg lægger en hurtig makeup. Vi lægger lige lidt solcreme i ansigtet. Solcreme er sådan en vildt god sådan primer, synes jeg. Vi lægger lige lidt Flawless Filter her fra Charlotte Tilbury. Det er Emilie, der har vist mig den her, da vi var på cruise sammen. Den er så flot, og jeg har min i farven 3, hvis nogen skulle være interesseret. Det er jo ikke som sådan rigtig en foundation. Det er mere sådan en glowy base til under foundation, men man kan også bare bruge den som sådan en foundation. Men den er også virkelig flot at blande med en foundation. Når I ser den her video, så er jeg lige ved at være hjemme. Det er helt vildt at tænke på, faktisk. Sådan er det jo. Skal jeg hjem og starte et liv med min kæreste. Det bliver vildt nok. Der kommer stadig en masse ferievlogs. Jeg har jo allerede lagt nogle op, når den her video kommer op. Men der kommer flere ferievlogs fra alle de steder, vi har været. Så kommer der selvfølgelig også vlogs fra sådan, når vi er kommet hjem og er herhjemme. Jeg bruger lige en concealer fra Maybelline. Det er virkelig godt vejr i dag, virker det som. Prøv lige at overveje, hvor shiny man er nu. Jeg tager lige noget cream bronzer. Den her, den er fra Makeup Mecca. Så tager vi lige noget cream blush. Den her, den er fra Giorgio Armani. Så tager vi lige noget puder. Den her, den er fra NARS. Så tager vi lige noget solpuder. Det her, det er Give Me Sun fra MAC. Så tager lige noget highlighter. Den her, den er fra Trombog. Så laver lige min øjenbryn, og der bruger jeg den her Dip Brow Pomade fra Anastasia. Og jeg har min i farven Dark Brown. Det er altid lidt spændende, fordi man ved aldrig sådan helt, hvem der kommer til de der events. Vi tager også lige lidt mascara på, og her der bruger jeg Lancôme Hypnose Mascara. Den er så god. Det her har været både min yndlings, min mors yndlings og Silles yndlings since day one. Den er i hvert fald virkelig god til bare sådan hverdagsbrug. Jeg skal faktisk også have fat i den der volume mascara, som Victoria snakker om. For jeg elsker en god volume mascara, når man for eksempel skal ud, og vipperne godt må få den der lidt false lashes effekt. Til sidst ligger jeg lige lidt lip liner, og der bruger jeg den her lip liner fra Morphe, og den er i farven Backseat Love. Den er virkelig flot, fordi den er bare sådan min helt egen læbefarve. Så jeg tager den faktisk bare lige på min læbelinje, hvor min læbelinje den er sådan lidt hvidagtig. Så ligner det lige, man har fået meget større lever. Så, that's the look. Nu er jeg klar til at gå, og min top den er fra Zara. Mine jeans her, de er fra Naked. Det er sådan store baggy jeans. De ser mega seje ud. But yes, ready to go. For det første, det er sommer. Det er mega godt vejr, og folk er bare mega glade. Jeg har været til det der morgenmadsevent, og det var mega hyggeligt, og vi fik snakket en masse om sådan makeup og hvad det gør for en og sådan. Virkelig sejt. Men så tog jeg også i Magasin, og det er fordi, at min kæreste skal bo hjemme hos mig. Så ude på badeværelset har jeg et håndklæde, men jeg synes, vi skal have matchende håndklæder, fordi så ser det pænt ud på badeværelset, at der ikke hænger et blåt håndklæde ud af det blå. Så jeg var lige forbi Magasin og købe det håndklæder, som jeg har ude på mit badeværelse. De her, de er fra Inu, og jeg elsker dem. Så har vi matchende håndklæder. Så var jeg faktisk også i Elgiganten, fordi at jeg har købt et GoPro 10. Ah! Og det var fordi, jeg skulle ud og rejse. Eller, jeg var
har været ude at rejse, og jeg har set mine vlogs derfra, når den her video kommer ud. Men det er sådan lidt tidsmaskineagtigt faktisk. Men jeg har i hvert fald købt GoPros. Sygt sejt. Så var jeg lige Fotografica, fordi at jeg skulle indlevere mit indgangskamera, fordi jeg skal have fremkaldt mine billeder. Og jeg gik bare rundt, og det var så dejligt, og det er så godt vejr. Og nu er klokken faktisk allerede blevet lidt i et. Jeg får besøg mine veninder her klokken et. Det bliver nok lige kvart over, tror jeg, først de kommer. Men de kan faktisk komme når som helst, så jeg skal lige have lidt styr på min lejlighed, og så vil jeg egentlig glæde mig til, de kommer. Hey, smukke. Oh, hej. Vi har fået pyntet op, eller hvad man siger. Vi har fået anrettet bordet. I skal lige se det. Ej, der står den smukkeste der, jo. Nå, men vi har lagt sushi ud i sådan nogle fade og skåle, som jeg har her, så det ser så sejt ud. Mega lækker! Hvor er det din sushi er fra? Izumi sushi. Hey, student! Ja, jeg glæder mig så. Ej, jeg glæder mig så. Jeg er jo forsinket. Hallo, smukke. Ej, ja. Du er altid. Ja, vi sådan. Igen, og det er jo fordi, at den her video den også er lavet i samarbejde med Naked. Jeg har jo et fast samarbejde med Naked hver måned til jer, som ikke lige har opfanget det. Det vil sige, at jeg har bestilt en masse lækre items hjem denne gang. De er alle sammen hernede. Og så har jeg altså også en rabatkode til jer. Og min rabatkode, det er Massen. Den giver alle nye kunder hos Naked 30% rabat. Og så giver den alle tidligere kunder 15% rabat. Det vil bare lige sige, at du skal huske at gå ind og enten oprette dig som bruger eller logge ind for at se, hvilken rabat du kan få. Det kan jo være, at du kan være heldig lige at spare de 30%. Men i hvert fald. Jeg vil egentlig bare vise jer, hvad jeg har modtaget denne måned, og hvad jeg har været inde og bestille. Det er altid lidt sjovt, fordi sådan, jeg kan aldrig helt huske, hvad jeg har bestilt. Men så er man sådan, nå ja. Så det er spændende, og jeg tænker egentlig bare, at jeg vil unboxe den her. Lad os se, hvor meget der gemmer sig. Det første spotter her, det er en grøn flettaske. Og der vil selvfølgelig være links til alt, jeg viser jer nede i beskrivelsesboksen. Og der vil rabatkoden også stå. Here it is. Jeg synes bare, den så så flot ud inde på hjemmesiden. Og så synes jeg bare, sådan en grøn taske virkelig kan noget. Hvis du har et eller andet simpelt outfit på, så kan en grøn taske bare være prikken over i. Den er egentlig ret lille i det, men jeg er sikker på, at der faktisk godt kan være en del nede i den. Jeg føler, det er sådan en, man bliver overrasket over, hvor meget der faktisk kan være nede i den. Men den her grønne skuldertaske, den synes jeg i hvert fald bare mega cute. Så har jeg bestilt en brun trøje. Jeg synes bare, det er vigtigt at have sådan lidt nogle statement items i en garderobe. Fordi for eksempel, hvis jeg skulle have den her på, så ville jeg for eksempel, hvis jeg bare ville have det helt casual, måske style den med et par sorte habitbukser. Men ellers så kan man jo have sådan nogle lidt seje bukser på til den her. Altså nogle bukser, hvor der lige sker lidt mere, end de bare helt basic. Jeg synes i hvert fald, den var ret flot, og især med den her udskæring her ved brystet. Og jeg har valgt min en størrelse small, så den forhåbentlig sidder lidt stramt på min krop. Så har jeg også bestilt en vest. Jeg elsker sådan nogle strikveste. Jeg synes virkelig, at de er seje. Den her, den har også bare et virkelig flot mønster, og den har jeg i en størrelse small. Jeg glæder mig til at prøve den her på. Så har jeg også bestilt et par solbriller, og jeg husker dem her som værende rigtig seje. Inde hos Naked, der er de nemlig begyndt at lave sådan nogle rigtig seje 00'er inspirerede solbriller, og dem elsker jeg. Ej, jeg glæder mig til at prøve dem her. Okay, overvej dem lige. De ligner seriøst nogle 00'er vintage solbriller. Fuck, de ser seje ud. De er virkelig cool. Oh my god. Og de sidder rigtig godt på øjnene. Altså, de er ikke irriterende at have på. New glasses. Så har jeg bestilt et par denimbukser. Dem her, dem har jeg faktisk haft før inden for Naked, men dem kommer jeg til at bestille i en alt for stor størrelse. Så nu har jeg bestilt dem i en størrelse 38. Det er de her brune, sådan lidt vaskede jeans, og jeg synes simpelthen, de er så seje. De burde også fedt lidt baggy på en, hvilket jeg også bare virkelig synes er nice. De har i hvert fald wide leg og mid waist, og det er sådan nogle jeans, jeg elsker. Så har jeg også bestilt et par suit pants. Dem her, dem har jeg også i en størrelse 38, og det er også nogle mid-rise suit pants. Jeg elsker, når bukser de sidder sådan lige under navlen. Jeg kan nemlig ikke lide, når de bliver for højtalede. Sådan, det synes jeg er ubehageligt, når jeg sidder ned. Så det her, det er et helt normalt par suit pants i den her flotte beige farve. Det synes jeg også bare er sådan et must have til en garderobe. Og hvis nogen skulle være nysgerrige, så er jeg 1,69 høj. Så har jeg også bestilt en strik, som minder lidt om den strik,
strikvest, som jeg lige har vist jer. Ej, den er så flot. Det er den her striktrøje. Og den her, den er faktisk i mit sådan yndlingsstrikmateriale. Fordi det er sådan noget helt tyndt noget, og det er virkelig blødt. Og det kan jeg sådan allerbedst lide at have på. Der er ikke nogen kanter hernede ved ærmerne eller heroppe ved kraven. Jeg har den i en størrelse small, og den her, den glæder mig faktisk virkelig meget til at prøve på. Jeg tror, den bliver virkelig dejlig. For eksempel så strikvesten, jeg bestilte, den er sådan lidt mere uldmateriale. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det. Og til sidst så har jeg altså bestilt en bikini. Jeg kan lige sætte et billede ind her, hvordan den ser ud på modellen inde på siden, for det er nemlig lidt svært at vise. Jeg kommer nemlig heller ikke lige til at stå med den på her i denne video. Men det er egentlig bare de her bikinitrusser, og det her, det er seriøst nogle af mine yndlingsbikinitrusser. Altså trusser, der er på den her måde, hvor man sådan binder den i siden. Det kan jeg virkelig godt lide, og jeg har den her i en størrelse small. Og så har vi toppen, som er den her lidt specielle top. Man kan faktisk have toppen på, som man vil, kan jeg se. Og den har jeg også i en størrelse small. Så ja, det var egentlig de ting, som jeg havde at vise jer i denne måned. Husk, at jeg har den her rabatkode MASSEN. Den er gyldig fra i dag, hvor den her video kommer ud, og så 7 dage frem. Så jeg har altså en uge til at shoppe løs inde på Naked, hvor jeg så lige kan spare noget rabat med min rabatkode. Det kunne jo også være, at I fik lidt inspiration af, hvad jeg har bestilt den her gang, men det hele vil i hvert fald være linket ned i beskrivelsesboksen. Og så vil jeg egentlig ikke tage mere af jeres tid. Jeg synes egentlig bare, at vi skal hoppe tilbage til vloggen. Klokken den er blevet 15.30, og vi har lige, vi havde lyst til at hoppe i vandet, så nu er vi gået ned til vandet. Og det er virkelig varmt og dejligt vejr og sådan noget der, så det er virkelig lækkert. Klokken den er 18.23. Vi sidder faktisk på Ressalø nu, og jeg har ikke været her i 100 år. Sille sidder her. The girls. Det er virkelig varmt, og det er virkelig dejligt vejr. Jeg har faktisk lige fået en pulled pork burger. Det var meget luksus. Vil du have noget her? Har jeg? Ja. Åh, nej. Tak. Ej, det var noget pink noget. Hallo, stop. Overvej lige sommerstemning herude. Vi har også snakket om, at man skal være herude noget mere. Sådan, jeg føler ikke, det ikke er i Danmark. Send en link. Spørgsmålstegn. Sig, hvor vi er. Vi er på Pirøen. Jeg havde ikke rift. Nej. Jamen, det er jo også papirøen her nu. Nej. Søg på Google. Er du sikker på det? Hvordan kom vi herhen? Vi sejlede. Med hvad? En kajak. Slap af. Et tog? Nej. Fuck, jeg kan ikke. Lise, du kan ikke gøre det. Jeg kan godt, Angie. Jeg tror på dig. Jeg kan ikke lige nu. Vi sejlede med en tog. En tog. Vi sejlede med de der gule Movia-både. Er det et båd eller et skib? Hvad forskel er det? Jeg ved ikke lige, om jeg har været den bedste vlogger i dag, men klokken den er lige nu 22.52. Jeg har virkelig meget arbejde for tiden, som jeg også har nævnt i rigtig mange af de her vlogs. Jeg har bare skulle planlægge helt frem til nu, så det er, ja. Jeg fulgtes med Sarah hjem fra Refshaløen, vi tog egentlig bare to af. Og da jeg kom hjem, så har jeg siddet og arbejdet lige siden. Og nu er klokken 23, og nu har jeg fri, nu skal jeg sove. I morgen har jeg nemlig også en fuld arbejdsdag, så det er, I'm a busy lady. Men i hvert fald, jeg vil egentlig bare lige slutte den her vlog af. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv sushi, så vil jeg nemlig like-reacte din kommentar. Like den her video, hvis du godt kunne lide den, og så husk at abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det i forvejen. Og så har jeg ikke så meget mere at sige, end at jeg håber selvfølgelig, at vi ses i alle mine nye fremtidsvideoer og på næste mandag. Hej hej!